Vulkanisere og vafle er begreber, de ansatte bruger på den virksomhed, vi nu skal besøge. Her kommer fast arbejde i aften fra RG Romgummi i Lemvig. Programmet præsenteres i samarbejde med Vestjylland Forsikring. Det lå bare gummi. Lugten af gummi bider i næsen. Næsten et flashback til barndommens gade, hvor vulkanisøren stod i baggården og lavede dæk. Her hos RG Romgummi i Lemvig er det ikke dæk, men blandt andet fenders til offshoreindustrien, der vulkaniseres. Vafler er fender. Er du vafler? Ja. Hvad vil det sige? Jeg laver riller hen i, sådan til de, når de kommer over røret ud ved møller, så bliver de noget bedre. Vores opgave på de her skibe her, det er at levere et system, som gør, at man kan lave en sikker mandskabsoverførsel ved anløb på de der havmøller. Og det gør man ved at lægge en stor gummifender på ude på stævnen af skibet, som virker som en stor kofanger, hvor at man presser med skibet ind på møllen, og så vil man klemme gummiet fast, så man får en stor friktion, og dermed har en fuldstændig rolig båd, hvorfra personalet kan gå over på møllen. Nu viser den sådan et ret close-up billede af D-fenden, eller vores fente, som ligger rundt her, og de her anløbspæle, som er ude på møllen. Når det er sådan, at skibet kommer hen imod en mølle, så vil den altid gå efter at lægge til på toppen af en bølge, og så lægger den ind imod møllen, og så giver den fuld kraft frem. Og det gør så, at skibet faktisk kommer til at hænge, hvor at man kan se, at vandet forsvinder under skibets stævn. Det er til offshore mølleindustri, havvindmøller. Ja, så blev de lagt ind i en rør, eller vulkaniseret ind i en rør, ja. Så det jeg giver dem nu, det er en form for binder til, når der skal lægges en bindgummi på, sådan så at den her del kan blive vulkaniseret sammen med metal. RG Romgummi er en videreudvikling af en mindre vulkanisørvirksomhed, der startede for 25 år siden. I 2005 overtog sønnen Jesper sin fars virksomhed. Da min far havde det, gjorde vi ikke rigtig noget ved salg. Altså vi tog det, der kom ind ad døren, og var det til 2 mand mere, så ansatte vi 2 mere. Var det til en mindre, end vi havde, så måtte vi jo af med en. Og det her er sådan dybvandshaler, som vi er ved at renovere, hvor vi skal have ny gummi på de 3 tromler der, og så skal han have monteret et nyt bånd på. Så normalvis kommer de ikke med hele haleren, men ham her, han er ved at række om, så den har fået lov til at stå her til februar, og så skal vi bare have sat ny på den til februar. Vi skal have rågummi til at hæfte sammen med bånd. Hvad kan man sige? Bånd, der er lærred i, og lærreden er med til at gøre bånd stærkere, når de kører med dem ud på fiskerimaskiner. Og gummi er med til, at den har en slidlag, som der er lidt ru, så den får lidt friktion, når de fisker. Det er sådan set derfor, den kommer på. Og så når den er færdig, har været i ovnen og blevet vulkaniseret, så bliver der lavet riller. Så bliver den rillet op, sådan så at den haler vand med op, samtidig med, at den haler garn med op. De her har så været cirka 3 timer ved 160 grader. Og det gør jo så, at når de så bliver kolde, så er de lige så hårde som sten næsten. Ja. Hvad skal de her elementer bruges til? Det skal bruges til at hive garn op med til fiskeindustri. Jamen, det er en trakt til en fejlmaskine, som der skal beklædes med gummi. Og de suger sand og grus op på vejen, og så skider de hul i jernet ellers. Så det er bare rullet på herinde jo, alt det gummi her. Så det rulles over det hele, så det holder fast heraf. Det er jo pumpluft i sådan en kugle, som sidder på en garnhaler. Skal halve garnet op her med. Sidder oven på de bånd, vi laver. Der sidder normalvis 1 eller 2 kugler oven på sådan en bånd. Hvad er det noget, du selv har fundet på? Det er noget, der oprindeligt i sin tid blev lavet i plastik, hvor min far så fandt på, at der var mere trækkraft i, hvis de blev lavet i gummi. Så derfor laver vi dem i gummi i dag. Vi laver et bånd til at putte over kuglerne også, så du får et bedre træk. Vi laver overtræk til dem, så der er en del variation af det her. Masser af
Jeg tror, vi har 20 forskellige størrelser kugler. Den største udvikling, der er sket, er jo, at vi har fået større projekter og fået længerevarende projekter på grund af, at vi har kunne levere noget dokumentation, og fordi vi har kunne dokumentere det vi står og laver. Problemet førhen, da vi havde den første korrespondance med Frede Olsen Line op i Norge, hvor de sendte nogle skibsingeniører herned, sad vi og sagde, jamen, vi ved, det er det bedste, vi laver, men vi kan ikke fortælle jer, hvorfor. Og vi kan ikke skrive ned, hvorfor. I løbet af kort tid kom en tredje mand med sin viden til RG Romgummi, nemlig Jan Skov Trabjerg. Han kan noget med en computer og tegninger til kunderne. Vi er stolte af det produkt, vi laver. Vi mener, at vi lægger en masse kræfter i at lave et produkt, som er virkelig attraktivt. Og der er en rigtig stor udvikling af skibe, fordi at man vil gerne lave nye metoder og tilgå de her møller på, for at komme derud i endnu dårligere vejr, så man får endnu flere timer til rådighed ude på møllen. Og i den kontekst har vi selvfølgelig også bidraget med et par nye ting. Blandt andet da de nye fendere til offshore-industrien blev til. Det er også lidt af en tilfældighed, fordi der selvfølgelig har været en interesse for at få et produkt, der var bedre end det, der var, da man startede med at sejle ud til møllerne. Og så var der nogen, der rettede henvendelse til Jesper og spurgte, om han havde mod på at prøve på at udvikle noget, der var bedre. Og det har vi så gjort, og det går jo så fortsat godt, og vi leverer et fornuftigt produkt, som vi selvfølgelig stadigvæk udvikler på. På værkstedet mærker de ansatte, at udviklingen går hurtigt. Jamen, der er meget mere at lave, det er. Og det er spændende opgaver også, større opgaver også. I øjeblikket færdiggøres 12 fenders til Frede Olsen Line i Norge. De skal være færdige før jul. Det er, de to her, det er 2 sider, og så er det hovedfenden derovre. Og grunden til, at de er adskilt, det er for, at de kan skifte hovedfenden separat, når den er slidt. Så kan de simpelthen sige, at så skifter de bare den i stedet for. Fordi det er den, det går værst ud over. En ny hal på over 500 kvadratmeter blev indviet for et halvt år siden, og antallet af medarbejdere er steget fra 5 til 13 på 2 år. Jamen, jeg står for mest hernede ved presseren hernede, hvor vi står og laver elementer og sådan noget i gummi. Og skærer op, du kan se, jeg står og skærer op til de ting, der sidder i presseren nu. Hvad er sådan det vigtigste, når man skal ordne de her elementer? At være omhyggelig. Der ligger ca. 70 timers arbejde på en fender. Meget af arbejdet er stadig håndarbejde, som når gummiet skal bankes eller rulles på, inden det vulkaniseres. Kunne man ikke lave det med maskiner nemmere, eller hvad? Jo, det kunne man nok. Det skal bare lige opfindes først. Men indtil videre, der er det manuel håndkraft. RG Romgummi søger stadig nye markeder. For eksempel de italienske fiskere. Jamen, det betyder jo, at de sejler ud i små både, og de sejler ind ved kysterne, og de hiver op med hænderne og er trætte, når de kommer hjem, så de små haler er rigtig attraktive dernede. RG Romgummis nyeste tiltag er plastredskaber til fødevareindustrien. Det nye er, at redskaberne kan spores med en detektor.